Her man kom ind her med motor på. Kom ind rundt her. Og skærgård der, men man skal jo vide, hvor man sejler hen, der er også skærgård der. Så der bor altså også mennesker herude. Ikke på de der små der, man må komme herud med nogle lokale både, så der bor mennesker herude. Også unge og børn og teenager og sådan noget, som skal opvokse her. Der er nok kun folkeskole her, børnehave, folkeskole og gymnasium skal man nok. Skal de sejle hver dag herinde. Så den her by måske Strømstad. Gå i gymnasiet herinde. Ligger der et gymnasiet et eller andet sted. Strømstad Stadsbibliotek. Så tennisklub, teknisk forvaltning. Nå, her ligger det Strømstad Gymnasium. Det ligger der. Det er nok deres idrætshal her. Parkeringsplads. Nej, der er selvfølgelig, der er ikke noget legeplads, fordi det er ikke små børn, der går. Det er ikke rigtig nogen skolegård, de har det der. Det er nok deres gymnastiksal, gymnasium. Det ligger der, så skal de dernede til havnen hernede på cykel og færgen over her. Hver morgen. Dem der bor herude. Ej, det er så dem der bor herude. Så, men det kan man bare, hvis man har en lille bil, så skal man jo smide teltet i. Man kan godt ligge her og telt, så det bare kører, man sætter bare sit telt op et eller andet sted. Det tror jeg godt at gøre, det er noget andet år, end at bare ligge i taget, men jeg tror godt at bare sætte telt op her. Så man kører det her op i bilen, og så kører lidt ud for byen om aftenen. Et eller andet sted og sætte telt op, det tror jeg godt gør. Hvor vores fly hen? Ja, det er på vej over Jylland. Så det stiger stadigvæk plus 1000 fod. Ground speed 800 på vej hen mod Nordjylland. Det er så de der ører, vi kiggede på, tror jeg. Som jeg engang kan ikke huske, hvad det hedder. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder den by. Men det er så Sverige. Det er jo ikke Norge, det her. Det er Sverige, det her. Nej, det er den by, der hedder Strømstad. Og Strøm, det er svensk by, der er gymnasiet lå derop. Strømstad Gymnasium, så det er altså ikke Norge, der er så svært det her. Strømstad. Det ligger op ved den norske grænse, så bor der også, det er så svensk. De hedder et eller andet. Nordkoster. Nordkoster AB. Der er så en campingplads.
AB Kasva Air Force Base. Det er så AF, AFB. Nu har vi vores fly der. Jeg skal noget drikke, fordi jeg er tørstig hele tiden. Så lige gå ud med min sliksko. Så jeg kalder bare videoen det fly. Vi kan godt finde det der SAS-fly, det er på vej op mod Færøerne eller sådan noget. Og svært at uploade noget her. Lige noget drik først. Nu skal gå to gange, for jeg har kun en hånd. Ej, jeg har hørt det der SAS-fly, det der Airbus 330, hørte jeg komme flyvende her. Så der er stadig 29 nu. Det vil så falde 28 sekunder 27, altså heller ikke køligt. 627, altså ikke køligt. Når der er 627 her. Klokken 11 i aften, det er så ikke køligt. Men altså, der er mange steder i verden, der er varmt nu. Også 30-40 grader, så det er jo ikke varmt det her. Det er bare mig. Jeg kan bare ikke lide det. Nu tager jeg den der kapsel der. Nej, altså 29 grader er jo ikke varmt, når der er op til 40 grader nogle steder. Også inde i deres over 40 grader mange steder. Men 30 og 40 grader mange steder. Og så er der så også rigtig varmt i deres lejlighed, over 30 grader varmt. Altså folk, der har mange penge, de bor altså ikke. De bor altså ikke i lejligheder, der er 35 grader varme. De har altså aircondition og sådan mange andre. De bor dejligt køligt. Skal lige se, hvad der sker der. Nej, folk der mange penge bor ikke i 35 grader varme lejligheder.
der er 11, 11 videoer, jeg skal offne. Yes, mangler på lige video på playlist. Yes, jeg er træt. Jeg overgår næsten ikke at tale mere, fordi det er så varmt hele tiden. Jeg er træt, så jeg overgår ikke at snakke. Det er hele tiden sådan der hele tiden. Jeg er også træt af mit liv og sådan her. Hvad er der ikke sådan her hver dag? Jeg skal bare lige glo på det her, fordi det er det eneste, der sker i mit liv. Ja. Indtil jeg falder omkuld og træthed, så vågner jeg helt fortumlet op i morgen, og så starter jeg forfra igen. Jeg skal gøre det der. Bord. Det er så det samme jo. Så Isefjord og Aalborg, der ligger hernede. Og så Nykøbing, altså Mors. Jeg tror øen hedder Mors. Byen hedder Nykøbing Mors. Aalborg, og så den der mavegrav hernede. Og så ligger Aalborg Lufthavn det der sted, så det går også man sagtens sejle rundt med gummibåd heroppe. Så må lige se overhovedet, man kan sådan en gummibåd, der er pakket sammen, der vejer 50 kilo. Og man kan slippe den med op i tog og sådan. Man kan få de der trækvogne, der kan holde 100 kilo, som man kan folde sammen. Jeg tror måske man kan prøve om sådan en kunne ligge sådan i. Nå, det er så Maja Fjord, som så burde skulle hedde Hobro Fjord, fordi Maja ligger i midten. Ja. Så Brandersfjord kommer lige over Aarhus, kommer lige over Aarhus om 10 minutter. Flyver næsten 800 km i timen, så på 10 minutter har den jo flyttet sig 80 km. Så skulle bo i Jylland, så skulle det bo helt nede i Sønderjylland. Så tæt på Tyskland som muligt, så Læsø. Og så Skagen. Så derfor så, altså det nordligste punkt i Danmark, det er deroppe på nordsiden. Skagen et eller andet sted. Ikke, spidsen er ikke, det går sådan mod Sverige, du selv går mod øst. Den går mod Sverige. Det er så Frederikshavn, der ligger, de hedder Hirtsholmene, tror jeg, de hedder. Der ligger nogle små øer der. Det er så Frederikshavn, tror jeg. Jeg har været på Skagen en gang. Det er så lang tid, så jeg kan ikke huske, hvornår og hvorfor og hvem og så.
godt være, det var min mor, jeg var der. Var i Frederikshavn en gang, sådan noget sommerhus. Det kan godt være, vi har kørt derop. Der ligger i hvert fald ordentligt klat marker her. Har vi så Aalborg Lufthavn hernede. Men vi så op.